Forholdene teknisk i kørselsgang forløbig bedste tid. Vinderne af Flandern Rundt i år for anden gang. Mathieu van der Poel ind i ny bedste tid. Hårdt efter kom Mørkøv i mål. Vi kan også bygge efter. Det er med en dyb taknemmelighed. Jamen, det var fuldstændig fantastisk. Jeg tror, at du i sammenligning ved flot. Så er jeg lige kommet hjem her fra en hyggelig fest oppe ved Kirke Soby og Søholm. Det var en hyggelig fest, og jeg fik sådan en kop fik jeg. En Søholm kop. Yes, sådan en fik jeg. Er den ikke flot? Prøv at se. Den er rigtig flot. Så den er jeg meget glad for. Og den kan jeg drikke te af. Så den sætter jeg lige herop. Og jeg vil sige, at hvis I liker den her video, så er I meget glade. Så bliver jeg meget glad indeni. Så jeg håber, I vil give et like og subscribe til min kanal. Og så ses vi i min næste video. Hej med